Hedegaard Friskole er den bedste skole i hele verden. Vi tror, at de trygge rammer har en afgørende betydning for børnenes lyst til at lære, for deres trivsel og for deres generelle udvikling. Det bedste ved mit arbejde, det er at få et knus. Det er at få et knus af eleverne. Det er, at de viser, at de synes, det er fedt at være her. Sammenholdet her mellem lærere og elever er ret stærkt. De kan hurtigt mærke, hvis vi er kede af det og omvendt. Og vi kan altid gå hen og få hjælp. De er der altid for os. Jeg synes, det er dejligt at gå i min klasse, fordi der er plads til at være den, man er. Og sådan noget. Der går vi rigtig meget op i det der sammenhold og nærvær, så det synes jeg, at vi har en rigtig god kontakt, både forældre, bestyrelse og personale imellem. Og alle vil rigtig gerne have det til at fungere godt. Så det er meget, meget tydeligt også en dag som i dag, hvor vi har arbejdslørdag, at der er godt sammenhold. Alle kommer og giver det til alle, og de synes, det er enormt hyggeligt at møde de andre forældre, så der er rigtig god kontakt der, synes jeg. Svært at sige, hvad det bedste ved mit arbejde er, men det er vel nærværet med børnene, nærværet med mine kollegaer, og at man jo sørger for, at lærergerningen er et kald og ikke et lønarbejde. Skolen beskrevet i 3 ord kunne være nærvær, tolerance, faglighed. Mine børn skal ikke gå på en skole, der minder om Hedegaard, som er lille og tryg, og som så også vil kunne hjælpe dem med deres problemer.